Hej igen, og i dag skal vi snakke lidt omkring min udsendelse til Afghanistan og nogle af de oplevelser, jeg har haft. Sidste gang snakkede vi meget omkring, da vi kom ned til Amadillo-lejren og rejsen dernede og nogle af vores første indtryk og sådan noget. Så efter vi havde været udsendt i, tre måneder, vi havde været udsendt i februar og marts, og så tror jeg det var april, vi tog hjem på det, der hedder Leave. Leave, det er lidt ligesom en slags sommerferie. Eller ferie bare. Vi var på Leave i 3 uger, hvor du tager hjem til Danmark, har 3 ugers ferie, og så blev så sendt tilbage igen. Og det var lidt en sjov episode, fordi at vi blev kørt fra Armadillo, og så ind til Camp Bastion. Og så Bastion fløj vi til Kabul, til den store lufthavn i Kabul, som vi også landede ved til at starte med dengang. Og så fik vi at vide, at Leave'en er aflyst. Flyet det er aflyst hjem til Danmark. Og det er fordi, at dengang der var der udbrud i en vulkan over i Island, tror jeg der var. Som gjorde, at nærmest alle flytrafik, det var bare cancelled. Så vi stod dernede og skulle hjem på ferie i 3 uger, men kunne ikke komme hjem, fordi der var en fucking vulkan, der var udbrud fucking langt væk. Så det var sådan lidt en bomber. Og vi troede sammen, det var en joke. Forestil dig at være manden, der står og fortæller 300 soldater, at I kan ikke komme hjem lige nu, fordi jeres fly er aflyst. Så I må bare blive hernede, og så holde ferie her i stedet for. Men vi kom heldigvis hjem på ferie og sådan noget, og jeg tror kun, vi ventede i en 2-3 dage, før vi kom afsted. Der var ligesom om de der 3 ugers ferie på Leave, det var, hvor man kom hjem, lige fik en afslapper, lige fik snakket med familien om, hvad der var sket og sådan noget. Lige sådan, ja. Lige kom lidt væk fra det hele, og så kunne man tage ned igen. Da vi så kom tilbage til Afghanistan igen efter vores Leave, der fik vi så at vide, at det der hedder ANA, det er de afghanske National Army, tror jeg det var. De lokale afghanske soldater eller styrker, de var simpelthen, de havde forladt deres poster. De havde ikke fået løn i lang tid, så de havde bare sagt, fuck it, we are out. De havde forladt deres poster, og så var de bare kørt væk. Så vi stod lige pludselig med sådan en kæmpe opgave. Først og fremmest så skulle vi jo stadigvæk opretholde vores base i Armadillo. Og så skulle vi lige pludselig også overtage, var det 3 baser, vi havde i Patrol Baseline. Patrol Baseline, det var vores anden hjem en overgang. Det var nogle små patruljebaser, meget mindre end Armadillo, meget mindre end alle de andre baser. Hvis du forestillede sig, jeg lavede en tegning af det her, så det er nemmere for jer at se. Men der lå 3 baser på en linje, Patrol Baseline, linje, sjovt nok. Øverst op på high ground, det vil sige op på kanten af ørkenen, der lå den, der hedder Clifton. Det var forsyningsbase, hvis man kunne kalde det. Næste base, der lå, det var den, der hedder Britsar. Det var den, som vi lå i. Og så den sidste base, der lå helt nede i Green Zone, den der hedder Malvøen. Og de skulle jo så også sørge for, at der ikke kom nogen fjendtlige styrker igennem det område der, fordi vi skulle lave sådan ligesom barriere, og så skulle vi stoppe dem. Det var faktisk bare små lejre, som egentlig var sådan opsat i sådan nogle lokalt byggede huse, gårdeagtige. Altså det var virkelig, virkelig primitivt, og det var også meget nybygget. Meget af de mure, der var, det var ikke mere end en meter og 20 højt. Du kunne stå og kigge ud, og så kunne du sige, hej lokale, og stå og vinke til dem, mens de grundede på markerne. Vi stod stadigvæk op i ørkenen, hvor der var sand, men hvis du gik 10 meter længere ned, så var den nede på markerne nærmest. Vi kunne også se fra vagtårnen, så var der ikke mere end 100 meter ned til de lokale, der gik rundt og passede deres geder og passede deres marker. Vi kunne se børnene, der hjalp til mere. Altså børnene, de hjalp meget med at passe marker og passe dyrene og sådan noget. Så det var meget specielt, at man kunne stå deroppe i vagtårnen, og så altså 100 meter væk, der gik de lokale afghanere. Det var nok den nærmeste, jeg ligesom kom på Green Zone og på det lokale. Så det var meget specielt. Altså det var også virkelig en primitiv lejr. Du skal også forestille dig, at den meget lille lejr, motererne de fylder ret meget, så vi var nødt til at sætte vores motere op nærmest midt på parkeringspladsen, hvis man kalder det. Der var sådan et samlingsområde i midten af lejren, hvor alle bilerne de holdte, alle bilerne kørte rundt. Der skulle vi opsætte vores motere, så der kunne nærmest køre biler imellem vores motere, altså, fordi der bare ikke var så meget plads i den lejr der. Så det var også en udfordring, vi havde med. Vi skulle sørge for, at vi havde vores motere sat op, uden at folk kørte ind i det. Altså bare generelt, så var lejren, den var meget mere primitiv, end noget andet, vi havde oplevet indtil videre. Vi sov på feltsenge i lokale hytter, i lærhytter. Og vi havde jo før sovet i sådan nogle bunkers-agtigt. Nu sov vi jo bare i lærhytterne i stedet for. Og selve toiletterne, det var jo også bare noget, vi sådan hurtigt fik sat sammen, hvor vi bare satte nogle net op,
dækket med noget pap og noget plastik. Og så var der sådan et skilt ude foran, du kunne vende, hvor der stod no-go eller go. Så hvis der var frit, så kunne du gå ind. Hvis der var no-go, så var der optaget. Altså det var så primitivt det var, og så sad jeg blandt andet og skid i en pose. For at sige det sådan. Altså du skulle tisse, så pissede du over i et rør. Men det var virkelig så primitivt forhold. Når vi skulle i bad, så var det sådan en camelback ved hængende. En camelback, det er sådan sådan en lille taske, du har på ryggen, hvor der er vand i. Så tog du en camelback, hang den på hovedet, åbnede camelbacken, og så røg der stille og roligt i vandet. Og det var det, du badede dig i. Og alt hvad du spiste, det var også gennem filtrationer. Så det var virkelig, altså, down to earth, basic, primitivt, som det overhovedet kan være. Men selv ved lejren, så det var egentlig fint nok. Altså, vi havde det fint, hvor vi var. Der skal man ikke. Det skal man ikke tage fejl. Altså, det var et fint nok at stedet opholde sig. Og ja. Det var så også der, hvor at der ligesom skete noget af det værste, jeg har oplevet, mens jeg var udsendt. Det var, at jeg kan ikke huske datoen præcist, men vi blev angrebet den lejr. Jeg kan huske tidspunktet præcis, fordi at vi havde vores køretøj, der holdt ud langs muren. Og jeg gik fra vores sovehus, vores sovehytte. Der gik jeg fra hytten og så ud til vores pansrede mandskabsrum. Og ved siden af mig, der sidder min kammerat Zoe. Og ude ved rampen til venstre for mig, der sidder morfar. Så sidder der en, der hedder Humlebæk. Og så sad der en afghansk tolk. Vi havde også nogle afghanske tolk, der hjælper os. De sad på rampen til køretøjet. Og jeg sidder der, og jeg kan huske, at klokken den var præcis 20:51. Og så lige pludselig så hører jeg bare et brag, og til venstre for mig ved indgangen i køretøjet, der er bare sand. Altså jeg kan ikke se ud af køretøjet. Så han sidder bare og kigger på mig, jeg siger bare, at vi skal bare ind i køretøjet. Så jeg skubber ham ind, jeg kravler helt ind til førersædet, hvor der er en lue der er åben, som jeg lukker til. Og så kravler jeg om bag i køretøjet igen. At det lykkedes dem at kravle så tæt på vores mur, at de har kastet håndgranater ind over muren. Og tre af de håndgranater, de landede lige ude foran det køretøj, lige ude bagved det køretøj, som jeg sidder i. Jeg kravler tilbage bagerst i køretøjet. Jeg ser ikke noget til at starte med, fordi det er stadigvæk en stor røgsky. Og der er bare helt stille. Det bliver sådan virkelig sådan dyster og stille. Der er bare ikke et eneste lyd, anden bare sand, der bare flyver gennem luften og rammer køretøjet. Og så hører jeg så, at nogen der begynder at råbe, at de har brug for hjælp. Og der er en, der råber efter et tourniquet. Tourniquet er sådan noget, man strammer om armen, så det stopper blodtilførslen, hvis du bliver ramt. Og så det næste, jeg ser, det er, at ham, der hedder Humlebæk, han kommer sådan kravende, han slæber sig sådan baglæns op ad rampen på køretøjet, og siger, at han har brug for hjælp, han har brug for et tourniquet. Og jeg kan se hans ben, det er gennemhullet af fragmenter fra de omkringer der. Og jeg ser blodet, det begynder sådan sted og roligt at løbe igennem tøjet. Så mig og Daniel, eller mig og Zoe, vi rydder taskerne igennem og finder et tourniquet. Lige det, jeg skal til at lægge tourniquet på ham, der kommer ham, der hedder Svanemøllen, en af mine kammerater. Han kommer gående, sted og roligt op ad rampen. Og så sætter han sig bare ved siden af mig, og så kigger han bare på mig, og så siger han bare, det gør det ondt det her, og så siger bare sådan, au. Og så kan jeg bare se i panden på ham, der sidder der bare sådan et fragment. Jeg tænker, oh fuck, han ligner bare en, der er ved at krasse af nærmest. Det er utroligt så stille han er. Han sidder bare mig, jeg vender mig om mod ham, og der ligger han ham sådan halvt ned over mig, mens jeg begynder, jeg kan godt se det op i panden. Jeg kan ikke gøre noget ved det, jeg kan ikke lægge en finger i sår, fordi jeg kan ikke presse fragment ind. Så jeg kan ikke gøre så meget ved det lige nu. Så jeg tager en saks og begynder at klippe hans trøje op, for at se om jeg kan finde nogle andre sår på ham, om man har nogle andre blødninger nogle steder, som jeg kan gøre noget ved. Man kan ikke finde noget. En af sygehjælperne, de kommer hen. Vi havde nogle rigtige, altså rigtige medics. De kommer hen til vognen, og så siger jeg så bare, at jeg har svanen, hørende har fragment panden, jeg kan ikke se nogle andre sår på ham. Og så får svanen med hen til vores samlingspunkt. Og mig og Zoe, vi tager så Humlebæk, som jo har altså fragmenter og blod helt langs benet. Ham tager vi så og tager rundt om skulderen, og så beder vi ham også over til samlingspunktet.
Om det bare var heldigt eller godt ramt, det ved vi simpelthen ikke, men de fik såret så mange angreb der. Men vi får så hjulpet Svanen og Humlebæk får vi hjulpet hen til samlingspunktet, og vores medics sygehjælper, de begynder så at gå til værks på dem. Og jeg løber ind på, på vores hus, og jeg får alt mit grej på, jeg får min hjelm på, jeg får min vest på, jeg får fat i mit gevær, mit bælte, og så løber jeg så ud igen. Jeg kan ikke huske lige nu, hvor mange de fik såret, men de fik såret rigtig mange. Jeg ved, at vi var ikke særlig mange i lejren, men næsten en tredjedel af lejren var såret i et angreb der. Så jeg får samlet alle mine grejsramme, vi løber ud. Mig og Kyvik, det var vores, en af vores kvindelige motorfolk. Vi løber så over i et hjørne af lejren, hvor vi ved, at der er ret åbent. Så vi løber derhen, og så begynder vi så at sikre ud med vores gevær og holde øje med, om der er noget at bevæge sig. Jeg står og sikrer udover. Hun har lagt sig ned nærmest lige foran mine fødder og holder øje med en åbning, der er der, hvor der kun var dækket af pigtråd. Der holder hun øje med, og jeg holder øje hen over hende. Og så kan jeg huske på et tidspunkt, at jeg hører sådan en lille klik. Hun fornemmede, at hun kunne se et andet, der bevægede sig derhenne. Så det gjorde heller ikke situationen meget bedre. Jeg kan høre min kollega ligesom være, shit, jeg så noget. Der var heldigvis ikke noget. Hun så ikke noget, men fornemmede bare ligesom, at hun lige skulle være klar til at skyde. Og jeg har hele tiden, jeg har mega paranoia på, fordi at godt nok så har jeg siddet i køretøjet, men 2 meter til venstre for mig, der er 3 af mine kollegaer, der er ramt af granatsplinter. Og jeg ved, at din krop registrerer ikke altid med det samme, at der er sket noget, fordi alt det adrenalin ligesom holder dig kørende. Så jeg beder Kyvik ligesom, og mens jeg står og sigter ud med geværet og holder øje med, om der noget bevæger sig. I skal tænke på det er mørkt, det er nat, du kan ikke se mere end 3 meter foran dig. Så jeg beder hende lige om at undersøge mig, mens jeg står og holder øje, og hun begynder sådan at lige mærke rundt omkring. Hun kan ikke se noget blod, hun kan heller ikke mærke noget blod, så jeg går ud fra, at jeg ligesom er okay, at jeg har utroligt nok ikke er blevet ramt af noget som helst. Jeg ved ikke, om det bare er mega godt timet af fjenden, men så er der bare sådan en ordentlig sandstrøm, der bare ruller ind over lejren. Så ikke nok med, at vi har nok 10-12-15 mand, der er såret i angreb, som næsten er en tredjedel af lejrens bemanding, så vælter der bare en sandstorm ind over lejren også, som gør, at du ikke kan se en meter foran dig. Vi kendte jo lejren ret godt, vi har jo været i den i noget tid efterhånden, men man kunne slet ikke finde rundt i lejren overhovedet. Du var nødt til at gå langs væggene og følge dig hen, for du vidste, hvor du var, fordi du kunne virkelig ikke se en meter foran dig. Så det er jo selvfølgelig en ret gruopvækkende fornemmelse, ligesom, at det hele bare er et stort fuck lige nu. Og jeg står bare og tænker, hvad fuck laver jeg her? Fuck, det er dumt. Fuck, jeg er en idiot. Hvorfor var jeg ikke blevet hjemme i Danmark? Det tror jeg nok er første gang, jeg nogensinde har tænkt det. Og det er selvfølgelig klart nok efter sådan en oplevelse som det her, at så får man lige sat tingene i perspektiv, hvor man bare tænker, hvor er du dum, mand? Hvad fuck laver du her? Vi havde prøvet at kalde helikopter ind, men man kan ikke kalde helikopter ind, når der er en sandstorm, fordi de kan heller ikke lande. Altså, der er ikke nogen, der kan komme nogen vej ind i en sandstorm, men vi har like 10 sårede, som vi skal have fløjt væk hurtigst muligt. Nogle af dem er mega kritisk, så vi var virkelig på røven. Og jeg tror nok også, at det angreb i Afghanistan-krigen, altså hvor danskerne var indblandet, og der var så mange sårede på en gang. Det skal jeg selvfølgelig ikke sige, om det var, men jeg tror faktisk, det var en af de angreb, hvor der var flest danske sårede. Men de får så endelig kørt de sårede op til Clifton, hvor de så begynder at behandle dem deroppe. Så blev jeg flyttet over til der vagtårnen og hovedindgangen, hvor jeg så skulle deroppe afløse en af dem, så jeg kunne holde vagt der i stedet for. Og så mens jeg stod deroppe, så fik vi så en melding over radioen om, at de ville forsøge at snige sig ind i lejren under dække af sandstormen og prøve at lave nogle selvmordsbomber. Og altså, hvis det var lykkedes, så havde de jo kunne fjerne det meste af lejren. Det var næsten umuligt at kunne forsvare noget, for du kunne ikke se en skid. Altså, du kunne se en meter foran dig, og så var det pretty much det. Så der skete heldigvis ikke nogen. Der var ikke nogen, der prøvede at komme ind. Der var heller ikke nogen, der lavede nogen yderligere angreb efter granaterne, efter de havde skudt på vagtårnene. Så skete der ikke mere end det heldigvis. Men stadigvæk så var vi jo i beredskab hele natten. Jeg tror, den var 5 om morgenen eller sådan noget. Det var rigtig mange timer, hvor man bare stod og holdt vagt.
Og en af de problemer, vi havde, vi kunne jo ikke rigtig få nogen, vi kunne ikke få noget hjælp ud til os. Sandstormen, den blokerede jo for alle. Altså alle trafik, der var ikke nogen køretøj, der kunne komme nogen som helst steder. Vi var heldigvis så heldige, at vi har kampvogne i området. Og kampvogne, de har meget bedre optik og meget mere mulighed for at se ud i terrænet, end nogle andre køretøjer har. Så det var lykkedes for vores kampvogne at komme ud til Clifton-basen. Og så var de så afsat kampvognen, og så var de gået ned til os. Og jeg tror, de var nede ved os en gang om morgenen, det var en 5-6 tid, hvor de begyndte at afløse os, så vi kunne få lidt søvn. De kom ned og hjalp os med at holde vagt i vagtårnen og sådan noget. Vi værdsatte al den hjælp, vi kunne få, uanset om det var, så var kampvognsfører, eller om det var piloter, eller om det var, altså, det var frømandskorpset. Vi ville være ligeglade, bare vi kunne få noget hjælp dernede, fordi vi var så underbemandede. Så det var mega fedt, at der var nogen, der kom ned og hjælpe os, og det er vi så taknemmelige for, at de kunne det. Og efter hele den nat, jeg tror først, jeg kom i seng der ved 6-tiden og fik at vide, at vi skulle op igen kl. 9, fordi der skulle vi have en briefing om alt, hvad der var foregået. Så vi nåede i seng og fik sovet nogle timer, og så skulle vi så op og ligesom finde ud af, hvad der foregået her og sådan noget. Der var nogen, der var tæt på at krasse af. Nogle af dem, der var hårdt såret, jeg skal ikke kunne sige det 100%. Men jeg ved, at ham Humlebæk, ham der kom kravlende op af rampen, hvor hele hans ben var gennemvedet af blod og huller. At han var en af dem, der var tæt på at krasse af, fordi han havde mistet så meget blod. Og Svanen, han der havde fragment i panden, han var også ret tæt på. Efter vi så ligesom havde fået nogle timer på øjet, i mellemtiden var der så kommet nogle engelske soldater ned for at hjælpe os med at holde bemandingen op, så vi kunne få lidt mere. Så kunne få lov til ligesom at komme ned på jorden og ligesom kunne behandle psykisk alt det der var foregået. Vi gik lige og ruttede op, fordi altså, der lå en masse lort efter det angreb der. Og jeg ved, at vores sergeant, hun havde været henne, den rampe i det køretøj, jeg havde siddet i, der havde hun været henne og spuglet ren, fordi der har simpelthen været så meget blod på, for at sige det lige ud. Der havde været så meget blod på den rampe, hun var nødt til at spugle den ren, for at vi ikke skulle komme hen og få et chok nærmest. Og der lå altså cigaretter med blod i, der lå briller, der lå, altså... Vi havde vores sigtestok, jeg snakker om den anden video, den vi bruger til sigt med monterende. Og der kan du se, der var store huller i dem, hvor fragmenter de havde passeret igennem. Det var en ret tragisk episode, det der. Og den næste morgen, så skulle vi også lave noget lidt sværere, fordi vi vidste jo alle sammen godt, at sådan en angreb her, det ville ikke undslippe nyhederne derhjemme, og de ville 100% finde ud af det. For ligesom at komme det i møde, så måtte vi jo alle sammen lige ringe hjem og sige, at vi var okay. Jeg kan huske, at jeg sad lige ude foran det hus, hvor vi sov, og lige ude til motoren, der var der sådan en lille bakke af jord. Og den sad jeg i. Den sad jeg på. Og jeg sad med satellittelefonen i hånden og ringede nummer til min mor. Og jeg kunne hun tog den, og så kan jeg huske, at vi lige snakkede det sammen. Og jeg bare måtte fortælle, at mor, der er sket det her angreb her, og der er rigtig mange sårede. Det er den, der jeg ligger i. Men bare roligt, jeg er okay. Der er ikke sket mig noget, jeg har det helt fint. Så det skulle hun bare lige vide. Og det kan jeg huske, det var et rigtig svært opkald at skulle lave, fordi du var jo ikke helt okay. Altså, man kan ikke undgå ikke at blive lidt rørt af sådan en situation som det der. Men jeg måtte jo ligesom ringe hjem og sige, at vi holdt humøret oppe og sige, at bare roligt, der er ikke sket. Jeg er helt okay. Jeg ved ikke, om de havde fået det vidt allerede. Noget siger mig faktisk, at hun godt vidste, at der var et angreb, hun havde ikke hørt noget fra mig endnu. Så hun gik bare og ventede på det opkald. Det kan jeg ikke huske, hvordan det lige præcis var. Men jeg tror faktisk, at de havde hørt i nyheden, at der var sket et angreb. Det er ikke noget, jeg har haft meget rigtigt med henover. Jeg har haft nogle dumme drømme. Det tror jeg ikke nogen, der kan sige sig fra, når de har oplevet noget som det. Så har man nogle dumme drømme engang imellem, hvor man ligesom lige genoplever det hele. Der er mange ting, jeg kan huske i mit liv, men den aften der, det kan jeg nærmest huske minut for minut, selvom det er 9 år siden. Jeg kan huske altså nærmest alle detaljerne. Og altså det tror jeg altid, man vil kunne huske sådan nogle ting, når der er sket sådan noget, der så slemt som det der. Og alt i alt så, altså, jeg skal ikke sidde og lave en mega deprimeret stemning. Jeg kan ikke undgå at sidde, når jeg sidder og tænker på det, og blive sådan lidt nedtrykt og blive sådan lidt seriøs, fordi det er jo selvfølgelig svært, når der er sket noget som det der. Men altså alt i alt så er jeg okay med, hvad der er foregået. Og jeg har det okay med det. Det er ikke sådan, at jeg har PTSD, eller at jeg ligger vågen om natten og ligger og får flashbacks og meget. Og sådan er det overhovedet ikke. Men det er nok en af de ting i min udsendelse, hvor jeg bare har tænkt, fuck, det er noget pis. Hvorfor fuck er jeg det her? Hvorfor er jeg ikke hjemme i Danmark?
Jeg havde jo fortalt i det sidste video, at den her ville blive lidt mere seriøs, lidt mere dark. Og det blev den så også. Jeg synes, det var vigtigt at få det her med, fordi det er en af de mest tragiske ting, jeg har oplevet i mit liv. Eller oplevet i min udsendelse. Det angreb her. Så jeg håber ikke, jeg har skræmt jer helt væk. Og ellers vil jeg så bare sige tak, fordi I lytter på mig her. Tak, fordi I ser med. Og tak, fordi I har taget mod dem, så vent på, at jeg får udgivet nogle videoer. Det er jo ikke så godt til det svære. Men ellers må I have en fortsat god dag. Tak, fordi I så med. Hej hej.